får vi lige mine to marsvin med. Belladonna og Alvin. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare min tørtrumler, der er færdig. Den kan godt vente med at blive tømt. Hold din bøtte, tørtrumler. Når vi laver de her videoer. Min dyr. Hold nu kæft, tørre tumler. Planen er også, at mine to marsvin, de skal være forældre. Til et kul unger. De får nemlig kun lov til at få et kul unger, og så bliver Alvin kastreret. Og Alvin, det er ham. Skal jeg lige vise det? Det er ham. Tørretrumler, hold din kæft. Sådan der. Tørre trumler, katter, så hold din kæft. Så er den der. Rigtig meget med på egen film. Så gør vi sådan der.